Go. Så marbo, parallelle fødder, lidt mere end jeres hoftebredde. Ned, optimalt set, sådan at I kan hvile et kosteskaft på jeres lår, sådan at det ikke triller ned. Kan I stå her lidt og hygge jer. Hold den i måske et minut. Kan have armene ude, I kan have armene, hvis I vil udfordre jer selv. Armene op over hovedet, så giver det lidt ekstra for ryg- og bækkenposition. Det kan I lege lidt med. Hvis det er svært, så kan I bruge kosteskaftet til at holde jer selv lidt op med en gang imellem, men det vil anbefale jeg ikke. Gongbu. Lidt åben position i fødderne. Bredere stilling end marbo. I kan holde den med håndpositionen fra Lanja i, hvis I vil. I kan også bare stå og holde den. Vær rigtig opmærksom på, at hofterne er nogenlunde i samme højde, så der ikke sker noget underligt. Hofterne er i samme højde. I kan eventuelt lukke den bagerste fod og åbne den forreste en lille smule. Hvis I har lyst, kan jeg også lave den med parallelle fødder. Men det er lidt nemmere for knæene sådan her. Stå her, måske et minut. Skift. Stå her et lille minut. Overkroppen peger sådan ikke lige frem, heller ikke helt ud til siden, men et eller andet sted midt imellem. Stå her et lille minut. Så kan I lave sekvensen Gongbu, Banmarbu. Banmarbu er anderledes end Gongbu, fordi min overkrop peger samme retning som Gongbu. Så hvis jeg har en venstre Gongbu, så sidder jeg tilbage på mit højre ben, men jeg har stadig orienteringen mod venstre. Herfra kan jeg dreje, komme en lille smule op, så er jeg højre Gongbu. Herfra kan jeg sidde tilbage, stadig med overkroppen her. Højre Banmarbu, højre halv marbo, dreje. Og så kan I lave det enten med at holde den i 10 sekunder og så skifte, eller prøve at lave det her flow, hvor I skifter, drejer, skifter, drejer. Og modstå fristelsen til at gøre det her med hoften. Meget vigtigt. Ha' følelsen af, at der er en stol under. Ha' den her følelse af, at I sidder på en stol. I kan have en stol, og så lige have den bare til at mærke, men ikke sætte noget vægt ned på. Bare mærk stolen her. Mærk den. Glide hen over den, men ikke sætte noget vægt i. Det giver meget god feedback i forhold til at have hofterne og røvballerne lige. Det er Banmarbu og Gongbu. En underversion af Banmarbu, det er Purbu. Der er benet strakt. Overkroppen er lige. Knæet må gerne falde lidt ind. I de andre har vi knæet ud, men her må knæet egentlig godt lukke sig en lille smule ind. I kan tage fat her. I kan tage fat her, men prøv at lade være at falde sammen i overkroppen. Have en lige overkrop. Kom så langt ud, nu kan, uden at overkroppen kollapse. Der kan man også skifte fra side til side. Purbu. Sidste, eller næst sidste stilling, Sidebo. Kan I starte med Chaplin-position. Synke uden at stribe med røven. Synke ned. Overkroppen er lige. Tåspidserne rører jorden lidt. Sid ned. Men uden at læne jer tilbage. Uden at stribe med røven. Bare lige. I kan øve den her ved at stå. Løfte knæet op og have foden lige inden for knæet og ned. Og så prøv at øve lidt uden at gøre det her. Uden at gå op og ned. Men isoler bevægelsen til kroppen er i midten. Benet er fikseret. Og det andet ben bevæger sig uafhængigt af kroppen. Den kan jeg lave til begge sider også. 10 eller 15 gange. Jo. I kan også øve begyndelsen af formen. Igen, Chaplin-position. Op, ned,
skråt ud til siden, men tæerne peger fremad. Ned og sidde, skifte vægten. Så er vi ude i en gongbu, som har front mere fremad, i stedet for den gongbu, vi havde før, hvor fronten var mere ude mod siden. Den er i starten af formen også, den er her. Yes.